Den her video er sponsoreret. Tusind tak for det. Men dejligt derinde på det kontor der. Eller i biografen. Hvor arbejder sådan nogle mennesker hen? Jeg har været så sindssygt heldig, at jeg har fået lov til at lægge stemme til en film. Nemlig Sådan træner du din drage. 3. Det her er Berserkø, min dreng. Det var dine bedste forældres hjem. Og deres bedste forældres før dem. Men derude, hinsides verdens ende, ligger dragernes hjem. Og det er vanvittigt, det er en barndomsdrøm, der kommer i opfyldelse, og man kan se den i biografen på den her dato. Men jeg tænker, for ligesom at varme op til rollen, som jeg skal ind og spille og lægge stemme til i biografen, synes jeg, det er nødvendigt, at jeg lærer, hvordan man virkelig træner en drage. 3. Er det det her, du vil have? Ja. Så hent det. Hvordan kommer jeg ned igen? Jeg bor godt nok i Randers, og der er ikke så mange drager i Randers, desværre, eller er der? Jeg synes i stedet for, at vi skal lære at træne en drage 3. et sted, hvor de har drager, og, eller i hvert fald noget, der kommer tæt på, nemlig i Randers regnskov. Hej, fucking hvad så, man? Sit. Bliv. Sit, hvor dygtig den er, man. Sit, hvor er jeg god, man. Det her, det er pirat, for så skal vi eddermame med takle rigtigt. Vi gør noget sindssygt, som I. Spis. Flint. Ed noget. Vi prøver igen senere. Synes alle de her dyr et voldtamme, vi vil så finde noget, som er tæt på en drag. Det ligner en draghund, det her. Der er noget, der ligner en drag herovre. Bliv! Svøm! Angrib! Lige den træstamme! Hvis drager, de skal kunne noget i kamp, så bliver vi nødt til at kunne løbe stærkt. Vi er nødt til at komme hurtigt afsted. Derfor har jeg fundet en konkurrent, som jeg nu skal flække i løb. Den er allerede godt i gang, den snyder, mand. Er du klar til at løbe? 3, 2, 1! Så! Skik den vej, mand! Hallo! Hallo! Den fatter ikke en skid, den her. Det er ikke den vej, du skal. Det er ikke godt nok. Den her hule her ser eddermame lovende ud. Det her, det kommer fra en drage. Jeg kan se en drage. Er det en drage, den vinger? Den skal trænes. Vi ser, mand. Prøv lige så blå, mand. Se, hvor smuk den er. Hvor f*** dens vinger. Du sagde, du skulle finde mig en drage med vinger. Ja. Og så finder du den der. Du skal bare træne den ordentligt. Du skal den nok på vinger. Jeg kan sgu ikke bare træne den ordentligt. Hvad skal jeg sige til den? For vinger. Tror du, jeg er dum? Bare træne den ordentligt. Kom nu, giv nu gas. For vinger. Det er ikke godt nok. Mere overbevist. For vinger. Ja, virker. Nej. Øj, det var tæt på. Det var faktisk mega tæt. Flyv! Det er simpelthen for dårligt, det her. Har du ikke noget bedre? Jeg har lagt stemme til den der. Jeg vil have den der. Jeg får den. Jeg kommer lidt for tæt på nu, synes jeg. Flyv! Yes! Yes! Det er en flåde med buer nok til at fange alle vores drager. Jeg synes eddermame, den er tæt på en drage, den her. Jeg kan ikke finde ud af, om det er en slange, eller om det er en fisk, eller om det er en... Hvad f*** er? Hvad er det for hul, den har i siden? Sådan til øre. Det er ikke et øre. Den er blevet skudt. Jeg er lort til at træne drager, åbenbart. Jeg har også lagt stemme til noget i filmen, så det kan være, at jeg er bedre til at lægge stemme til ting. Hvor klør det som? Og jeg sagde til dig, at du ikke skulle slå en brud i skjoldet, mand. Det er simpelthen for ulækkert. Du gasser dig jeg selv. Jeg slår dig nu. Hvorfor fanden, mand? Hvorfor fanden gjorde du det? Du kender reglerne, mand. Aldrig smid dit eget skjold. Eller brud i dit fucking skjold. Det er det rent f***. Jeg er det for, mand. Okay, så skal jeg. Det er skal. Okay. Er du okay? 1 og 2 og 3 og 4 banan i røv. Lad os se, hvem der kan skrige højst, jeg starter. Okay, det kan vi godt sige. Kigger du på min booty, mand? Bra! Ej, går der din ting, der bliver kendt i hele Danmark? Ej, hvor er det så mange? Hello, baby. What if I say I'm not like the others? Det er mange. Nye. Baby shark, du. Anna! Gider eddermame ikke filmes? Det gør jeg virkelig heller ikke. Kom, vi går! Jeg er virkelig, virkelig ked af, undskyld. Mor, jeg er i fjernsynet! Husk at deltage i konkurrencen om Bjørn Fisk lige nu. Det er så fedt. Husk at gå ind på Instagram og deltage i konkurrencen om biografbilletter til at se Sådan træner du din drage 3 sammen med mig. Jeg lægger stemme til en karakter i filmen, så det er også en kæmpe stor ære for mig, og også derfor, jeg laver den her video. Tusind tak, fordi I er med. Hej hej. I se, hvem der kommer der. Meget morsomt.